Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. En af de sjove ting ved at være vært på programmet her, at jeg hver uge bliver udfordret med nye ting, jeg aldrig havde hørt om før. Nu skal det nemlig handle om en guldsmed, der lader sig inspirere af den virkelige verden, skulle jeg til at sige, nemlig af naturen. Jeg har fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen her i studiet til Tina Gertsen Sav, der er guldsmed Gertsens indehaver. Det er dig, der er jo altså blandt andet kan opleves i morgen på Naturama. Og så også Mads Dirken Holmfeldt, du er kommunikationsleder på Naturama og Fjord Bælt. Som man har kunne høre her på Diablo på det seneste, så sker der en masse på Naturama. Nu havde vi jo den her live link til jer forleden dag med det her udstyrstykke, hvor I altså underviser blandt andet børn på UH. En af de ting, jeg ved, I også prøver på, det er at få flere mennesker til at bruge lokalerne ved Naturama, fordi der er så mange muligheder, ikke? Jo, altså først og fremmest så handler det jo for os om at vise ting om naturen og fortælle om naturen og inspirere til bevarelse af naturen, ikke? Og der er det jo, gælder det jo om for os at finde en masse forskellige målgrupper, der kan komme ind, ikke? Og vi prøvede jo sidste år med vi havde en rigtig flot udstilling med Jim Lyngvild, hvor han lavede kjoler for os, og det tiltrak et andet publikum, end vi var vant til. Og faktisk inspireret af det, så har vi fundet på, at hvis man, at smykker er jo også noget, som man kan bruge som inspiration i forhold til naturen. Og der har vi jo 35 kunstnere, smykkekunstnere på Naturama, som har lavet hver deres unika smykke, som er inspireret af naturen. Så det er en ny måde at få nye folk ind på Naturama, og for ligesom at få lov til at se det, vi kan om naturen. Og så har jeg selv set nogle af udstillingerne, og det kan jo bare et eller andet, det der med at tage for eksempel smykker, og så kombinere dem med rigtig natur. Ja, det kan det jo, og altså, det fascinerende er jo, at vi har spredt alle de her smykker rundt omkring i udstillingen, så man skal næsten gå på opdagelse i dem, og så ser man for eksempel en hel masse udstoppede og bevarede frøer, og så er der et frøsmykke der lige i hjørnet, som man skal lede efter. Så kan man krydse af på sådan en lille tavle, at så har man også fundet frøen, og sådan kan man gå rundt i udstillingen og se det hele. Tina, det er jo dig, der blandt andet står for noget af det, der kan opleves i morgen. Jeg skal lige starte med at sige det, hvad man kunne se på klippet senere, at du har selv taget hvad er det egentlig for den sigt, du har på? Den hedder Dronningemyrens sommersværm. Det er faktisk en gravid myre. Ja, fordi om sommeren, der flyver myrene op, og mange af os siger, ad, nu kommer alle de der flyvemyre. Men jeg tænkte, sådan en myredronning, hun flyver op der og skal præsentere sig som det bedste, hun kan. Så derfor tænker jeg, at nu skal den bare have på alle tangenter, så hun har guldvinger og perler og rubiner. Og det er måske et meget godt eksempel på det, der i virkeligheden jo er sagens kerne, nemlig at du bruger dit håndværk, altså at være guldsmed, til at fortælle historier om naturen. Og vi skal høre meget mere om, hvordan du arbejder om lidt, men hvordan kom du egentlig i gang med den her, kan man sige, afdeling af dit håndværk? Det var mere eller mindre en tilfældighed. Folk begyndte at komme med tørrede døde humlebier og andre mærkelige løbebiler og den slags. Og så begyndte jeg at studere følehorn og ben, og de har jo virkelig mange detaljer. Og jo mere jeg begyndte at kigge på det, jo mere fik jeg lyst til at nørde ind i den verden, fordi insekterne er meget mere kreative, end jeg nogensinde kan være. Og med tilladelse, så vil vi gerne nørde med lige om lidt, fordi du har lovet at fortælle lidt om, hvordan du arbejder. Men inden da skal vi lige have mere end god morgenmusik. Nu er klokken nemlig blevet 11 minutter over 8. Her er Niklas Sahl, den her hedder Four Walls. Yes, mom, I sleep at night. Her til morgen handler det om et arrangement i morgen på Naturama. Det er nemlig Diamond Night. Jeg besøger her i studiet af Mads Dirken Holmfeldt, der er kommunikationsleder hos Naturama Fjord Bælt. Og så dig, Tina Gertsen Sav, der er guldsmed Gertsen. Og så, ja, det synes jeg er ret sjovt at fortælle historier, men du bruger jo hverken pen eller papir eller synger, eller du bruger dit håndværk som guldsmed til at fortælle historier. Vi snakkede før, hvordan bliver du egentlig inspireret? Er det sådan noget med at sidde og google, eller hvordan fungerer det? Altså, jeg bliver både inspireret fra ved at se på insekter, der finder i naturen, og så bliver jeg inspireret af, hvad jeg finder dels på nettet og i bøger, og senest så har jeg fået øje på en øjeflue, som er et lille bitte insekt med en meget slank og smal krop, og så har den et kæmpe øje. Og så kommer jeg til at tænke på, hvad sker der, hvis sådan en øjeflue får noget i øjet? Og det startede egentlig en lille hurtig skitse til en ring, som så har fået noget i øjet. Ja, men det er så en ædelsten, den har fået? Ja, altså udgangspunktet var, at jeg har en rådyrmand, som er et naturligt
en naturligt fundet diamant, der ikke er slebet, og så tænkte jeg, at den skal have den der rådiamant lige i øjet. Og det var det, der startede det. Men du fortalte mig, at noget af det, du synes er så sjovt ved at arbejde med insekter som guldsmed, det der med, at altså, du er sådan ret klassisk skolet, altså du har værktøjskassen er begrænset den måde, man tænker på, men når du så arbejder med insekterne, fordi der er det jo et eller andet sted som arkitekt på det, så er der mange flere muligheder. Ja, fordi det tillader at overskride nogle grænser. Ja. Der er nogle dogmer med, at smykker skal jo på en eller anden måde være behagelige at have på, men insekterne, de må stikke, og de må hænge i, og de må have lange ben og korte ben, og de må ligesom det hele, så jeg har givet mig selv fri til at lege og nørde, og det kommer der nogle virkelig mærkelige skabninger ud af. Men så er der det der med, at du siger, at du kunne godt lide at fortælle historier. Nu hørte vi jo før om de der flyvemyrer, som mange bliver lidt irriteret på, hvor du tænker, jamen måske skulle man se det fra myrens synspunkt en gang imellem. At det er en måde, kan man sige, at kombinere to kreative interesser? Ja, og så kigger jeg meget på mennesker, og jeg synes, det er sjovt at se vores forskelligheder, og egentlig hylde forskellighederne. Så nogle gange kommer der personligheder ind i insekterne, hvor jeg mødte en person, som var meget oprevet, og så tænkte jeg, hold da op, de øjne der, de ruller rundt i hovedet, hvad kan jeg bruge det til? Og så er der på tegnebrættet et insekt, hvor den faktisk ikke har noget hoved, men sådan en stor cirkel, hvor øjet kører rundt her foran. Så jeg hiver i alle de områder, hvor der kan hentes inspiration til at lave de her mærkelige kræ. Og der er altså mulighed for at se en masse eksempler på blandt andet Tinas arbejde. Det er, når der i morgen aften er Diamond Nights på Naturama. Mere om det lige efter Avicii og her Waiting for Love. Nu er klokken blevet 18 minutter over 8. Godmorgen. Her til morgen handler det om Diamond Nights. Det er på Naturama. Det er i morgen aften, der er mulighed for at se Naturama på en ny måde, men jo altså også for en række kunstnere at få udstillet deres kreationer i noget andet sammenhæng. Jeg besøger her i studiet af Mads Dirken Holmfeldt fra Naturama Fjord Bælt, og så Tina Gertsen Sau, der er guldsmed. Og vi talte om før det her med, at du lader dig inspirere insekterne, men nogle gange giver du dem også lidt menneskelige karakterer. Noget af det, som jeg tænker, der må være sjovt, det der med altså, at se dine ting i helt andre omgivelser, altså på Naturama. Ja, bestemt. Ja. Altså, det har været og det er en stor fornøjelse at få sat. Jeg har jo bidraget med tre insekter, og få dem placeret ind sammen med insekterne på Naturama, som jo, jeg jo har gået og kigget på, de der fine gamle kasser med tørrede, gamle små skarabæer, og hvad det nu er, der har ligget der i meget, meget lang tid. Der er det super skønt at se dem i sammenhængen, og det er også inspirerende at se de andre deltageres ting. Der er en, der har lavet en hasselmus, som sidder ved siden af reven, og det synes jeg er genialt, altså, at den holder øje med musen, ikke? Hvem er det, der køber sådan nogle smykker? Fordi det er jo, jeg tænker, det er jo ikke en billig ende, når man tænker på, hvor mange timer, der går i at lave dem. Nej, det er ikke en billig ende. Det kan det jo ikke være, i og med, at det er unika og håndværk. Jamen, det er et blandet publikum, vil jeg sige. Der er nogen, der sparer sammen meget længe for at kunne købe lige netop det smykke, som de har fået øje på, og som gør en forskel for dem. Men publikum, altså mine kunder, er meget bredt. Ja, over hele Danmark i øjeblikket, og jeg vil jo gerne ud over grænserne, men jeg er glad for de kunder, jeg har. Og en mulighed er det jo altså også det med at få, som man kalder det i den her verden, eksponering, altså at blive set. Og det gør du jo blandt andet i morgen på Naturama. Mads, hvad er det for et arrangement, man kan glæde sig til? Jamen altså, det vi har oplevet, det er, at folk begynder at stille en masse spørgsmål til, hvad er det her for noget, og hvordan bliver det her lavet og sådan noget, ikke? Og så valgte vi at sige, nu laver vi simpelthen nogle temaaftener, hvor vi inviterer udstillingskurator Nina Hall, som i parentes bemærket ved alt om smykker, altså som i alt. Og så får vi hende ind, og så fortæller vi på de her aftener, hvad er det egentlig, de her, hvad er det egentlig, de gør med de her smykker. Og så hedder det Diamond Nights, men i morgen der handler det faktisk om rubiner. Så man nørder helt ind i temaet rubiner. Og så har vi samtidig lavet det lidt eksotisk, så der er sådan lidt kanapéer og lidt bobler og sådan noget. Ikke? Så det er. Det er meget fint, og i hvert fald meget interessant arrangement. Og jeg ved, at man kan købe billetter både hos jer selvfølgelig på Naturama, men også på billet.dk, og hvis man så hører til typen, der lige beslutter sig i sidste øjeblik, så kan man også være heldig, at der stadig er billetter ved døren. Hvornår går I gang? Vi går i gang i morgen kl. 19. Og man kan altså inde på Naturamas hjemmeside se meget mere om det her Diamond Nights, der jo altså så i morgen faktisk er lidt misvisende, fordi det er rubiner. Tusind tak, fordi I kom og fortalte mere, og hvis man gerne vil se mere til dig, Tina, så ved jeg, at du også har en fin Facebook, man kan følge med på. Ja,
Man skriver Tina Gjersen i søgefeltet, og så kommer man ind der, og min hjemmeside hedder gjersen-sav.dk. Der kan man kigge. Rigtig er det held og lykke med arrangementet. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.